Gå ind på indskrivning.dk og log på med NemID. Du kan nu se dit barn og er klar til at indskrive. Klik på næste. Du skal nu indskrive dit barn i distriktsskolen. Ønsker du at vælge en anden skole end distriktsskolen, så husk at udfylde feltet Begrundelse. Efter du har valgt skole, skal du klikke på næste. Du skal nu kontrollere og indtaste manglende oplysninger. Klik derefter på næste. Indskrivningsbilledet viser nu begge forældre. Kontroller og indtast manglende oplysninger. Klik derefter på næste. Du har nu mulighed for at udfylde oplysninger på andre kontaktpersoner. Klik derefter på næste. Læs samtykkeerklæringen ved at klikke på linket og godkend derefter ved at klikke ja. Du har også mulighed for at skrive en særlig meddelelse til skolen eller kommunen. Klik derefter på send. Du modtager en kvittering for din skoleindskrivning og skal nu udmelde dit barn af børnehave og efterfølgende indskrive dit barn i SFO, hvis du ønsker dette. Klik på linket her for at komme i gang med indskrivningen til SFO. Vær opmærksom på, at du måske skal logge på med NemID igen. Du kan nu se alle de børn, du har, der er indmeldt i et af Odense Kommunes dagtilbud. Klik på det barn, du netop har skrevet op til skole. Klik så på opsigelse af dagtilbud. Du skal nu markere, hvilken dato, der er dit barns sidste dag i børnehaven. Dette er den 31. juli, medmindre dit barn skal starte på Korup, Ubberud eller Holuf Pile skole, der har rullende skolestart. Afslut udmeldelsen ved at trykke på knappen Godkende, dernæst OK. Nu er din opsigelse registreret. Tryk til sidst på OK. Nu skal du indskrive dit barn til SFO. Hvis du ikke ønsker, at dit barn tilmeldes SFO, skal du logge ud. Hvis dit barn skal tilmeldes SFO, skal du nu holde musemarkøren over Mit dagtilbud i menuen i toppen af skærmbilledet. Derefter klikker du på SFO-tilmelding. Indtast barnets CPR-nummer. Når du har udfyldt barnets CPR-nummer, trykker du på Fortsæt. Udfyld skemaet med dine kontaktoplysninger. Når du er færdig, trykker du på Fortsæt. Nu klikker du på ansøgningstype og vælger Opskrivning med pasningsgaranti i menuen, der kommer frem. Under behovsdato skriver du den dato, som dit barn skal starte i SFO. Det er den 1. august, medmindre dit barn skal starte på Korup, Ubberud eller Holuf Pile skole, der har rullende skolestart. Klik derefter på knappen Fortsæt. Du kan nu se en oversigt over din SFO-indskrivning indtil videre. For at indskrive dit barn på SFO, skal du nu klikke på linjen Ansøgning om pasningstilbud 1. Klik på kassen under Distrikt og vælg kommunens SFO. Klik derefter på kassen under Institution SFO og vælg den SFO, der passer til den skole, du netop har indskrevet dit barn på. Du skal nu klikke på kassen under Børnehus SFO og vælge SFO'en en gang til. Klik på knappen OK. Klik på knappen Godkende i bunden af skærmen for at sende kommunen din SFO-indskrivning. Nu er du færdig og har sendt din ansøgning. Klik på Afslutte.